penis. Okay, jeg vil bevise formlen for en areal af en vilkårlig trekant. Vi starter med at tegne en vilkårlig trekant. Så det har det punktet store A, og det har punktet store C, og punktet store B. Så det har det lille b, for det er den modstående, og lille c og lille a. Så laver jeg så højden fra vinkel A til linjestykket BC, også kaldet lille a. Og punktet, hvor højden rammer, kalder vi D. Det er det D. Eller det der det D. Ja. Og så ved hjælp af højden, vi lige har lavet, kan man beregne arealet af trekanten, som er lige halv gange med højde, gange med grundlinje, som her er A eller BC, men vi bruger lille a. Og det vil sige T lige med halv gange H A gange lille a. Hvis nu finder en måde at beregne højden på ved hjælp af trekantens vinkler og sider. Højden deler trekanten i to retvinklede trekanter. Trekanten er stor A og stor D og stor C, og trekanten er stor A, stor D og stor B. Hvis vi bruger sinus for retvinklede trekanter i trekant ADC ud fra vinklen C, får vi sinus stor C lige med HA lille b. Og den ligning kan vi så isolere HA ved at gange med B på begge sider. Stor C. Nu har vi HA udtrykket ved hjælp af vinkler og sider i trekant ABC. Det udtryk for HA ansætter vi i den tidligere ligning for areal. Det vil sige T lige med en halv gange B. Det er B. Gange sinus til C gange A. Så flytter vi lidt om på variablerne. De er jo alle gange samme rækkefølge, så rækkefølgen er ligegyldig. T lige med en halv gange A gange B gange sinus til C. Og det er bevist. Kære gæst, du er bevist.